I denne video vil jeg vise dig, hvordan du udfylder ansøgningsskemaet til fysioterapeutuddannelsen på UCN. Du starter med at gå ind på www.optagelse.dk, og så vælger du Søg videregående uddannelse. Her får du mulighed for at hente blanke skemaer. Og før jeg går ind og henter ansøgningsskemaet, så vil jeg lige gå ind på uddannelsesoversigten. For her er der nemlig et uddannelsesområdenummer, som du skal bruge til din ansøgning. I oversigten finder jeg Professionshøjskolen University College Nordjylland på side 56, og jeg scroller lige ned til side 56. Og her kommer alle UCN's uddannelser, og her finder du fysioterapeut Aalborg Øst. Der er et nummer, der hedder 47160, og det er nok en god idé at notere det ned, for det skal du som sagt bruge til din ansøgning. Så lukker jeg oversigten og går ind og henter ansøgningsskemaet frem. Og du kan jo overveje, om du vil printe ansøgningsskemaet ud, så du kan udfylde det samtidig med, at du ser den her video. Ansøgningsskemaet består af 2 sider, og her på side 1 kan du starte med at skrive dit personnummer eller dit CPR-nummer. I felt 1 skal du skrive dine personlige oplysninger, det vil sige navn og adresse, telefonnummer og mailadresse. I felt 2 skal du skrive, om du har dansk statsborgerskab eller et andet statsborgerskab. Og her skal du så udfylde en landekode, og den kan du finde her tilbage ved oversigten over de blanke skemaer. Der er noget, der hedder landekoder. Så går vi tilbage til ansøgningsskemaet. Og her er vi så kommet til felt 3, og det er her, du skal bruge optagelsesområdenummeret, som vi fandt før, altså 47160. Optagelsesområdenavn er fysioterapeutuddannelsen eller bare fysioterapeut. Uddannelsesstedets navn er University College Nordjylland eller bare UCN. Stadig i felt 3, her kan du krydse af, hvis du ønsker en standby-plads. Og hvis du ikke ved, hvad det er, så kan du gå ind på www.ug.dk og læse mere om standby. Her i felt 3 skal du også angive, hvornår du ønsker at starte på fysioterapeutuddannelsen. Hvis du helst vil starte til vinter, det vil sige til februar næste år, så skal du sætte kryds i det her felt. Og så vil vi forsøge at tage hensyn til det, men vi kan ikke love noget. Eventuelt studieretning eller uddannelsespraktiksted skal du ikke udfylde noget, når du søger ind på fysioterapeutuddannelsen på UCN. I punkt 4, adgangsgrundlag, her skal du krydse af ved tilsagn, hvis du har fået hvis du fik en standby-plads sidste år, som ikke blev konverteret til en studieplads. Og ellers så skal du gå ind og skrive, hvilken adgangsgivende eksamen du har. Om det er studentereksamen, HX, HTX eller eventuelt en social- og sundhedsuddannelse. Hvis du ikke har nogen adgangsgivende eksamen, men har fået en individuel kompetencevurdering, så skal du krydse af her. Jeg søger om optagelse med særlig tilladelse. Har du tidligere fået særlig tilladelse til at komme ind på fysioterapeutuddannelsen, så har du fået et brev med et journalnummer og en dato, som du skriver her, og så krydser du af, at du tidligere har fået særlig tilladelse. I punkt 5 skal du skrive, hvis du tidligere har været optaget på en videregående uddannelse, eller hvis du har afsluttet en universitetsuddannelse, en kandidatuddannelse. Og det er relevant, fordi vi har adgangsbegrænsning på fysioterapeutuddannelsen. Og hvis du 3 gange tidligere har været optaget på en videregående uddannelse uden at have afsluttet den, eller du har en afsluttet kandidateksamen, så kan du ikke komme ind på fysioterapeutuddannelsen. I punkt 6 skal du krydse af, hvis du har en gymnasial eksamen fra 2007 eller 2008, og du har fået dispensation for 2-årsreglen. Du kan på www.ug.dk læse mere om bonus for tidlig studiestart. Punkt 7. Gymnasial supplering er ikke relevant, når du søger ind på fysioterapeutuddannelsen på UCN, for her har vi kun et krav om, at du skal have en gymnasial eksamen, men der er ikke noget krav om, at du skal have bestemte fag på bestemte niveauer. Punkt 8 er prioriteringslisten. Her skal du i prioriteret rækkefølge skrive de uddannelser, du ønsker at komme ind på og søge ind på. Og hvis du søger ind på fysioterapeutuddannelsen på UCN som din første prioritet, så skal du her skrive optagelsesområde nummer 47160 og optagelsesområde navn fysioterapeut.
Du skal være opmærksom på, at hvis du har skrevet flere uddannelser på, og du heroppe har krydset af, at du ønsker en standby-plads, så vil du ikke blive optaget på dine lavere prioriteter, hvis du får tilbudt en standby-plads. Nederst på side 1 skal du skrive dato og skrive under, og så skal du ellers fortsætte til side 2, hvor du skal skrive optagelsesområde nummeret igen, 47160, og dit CPR-nummer. Punkt 9, her skal du skrive, hvis du har bestået dele af en videregående uddannelse. Du skal skrive, hvad det er for en uddannelse, du har været optaget på, hvorhen og hvornår du er begyndt, og hvornår du forventer at bestå eller har afbrudt. Og du skal også krydse af, hvis du stadig er optaget på en anden videregående uddannelse. Punkt 10, 11 og 12, 13 og 14 er kun relevant, hvis du søger ind på fysioterapeutuddannelsen på UCN via kvote 2. Søger du ind via kvote 1, går du bare direkte nederst på side 2 og skriver dato og din underskrift. Søger du ind via kvote 2, ja, så skal du her i punkt 10 skrive alle de eksamener eller prøver, som du ønsker at få taget med i vurderingen af din ansøgning via kvote 2. Du skal skrive, hvad det er for en type prøve eller eksamen, altså om det er gymnasial supplering, det er enkeltfag eller andre former for uddannelser. Du skal skrive, hvad det er for et fag, hvilket niveau det er på, og hvilke karakterer du har fået, eller hvornår du forventer at bestå prøven. I punkt 11 skal du skrive al den erhvervserfaring, du ønsker at få vurderet i din ansøgning via kvote 2. Og du skal skrive, hvor du har været ansat, hvad det er, du har lavet, og hvilken periode du har været ansat i, og hvor mange timer, og i hvor lang periode. Du skal huske også, at du skal have dokumentation med for din erhvervserfaring. Jeg går lige tilbage til oversigten over de blanke skemaer. Her kan du nemlig hente en arbejdsgivererklæring, som din arbejdsgiver skal udfylde som dokumentation for, at du har haft erhvervsarbejde. Og tilbage til ansøgningsskemaet. I punkt 12 skal du skrive andre ting. Andre ting, du har foretaget dig, som du ønsker at få vurderet i kvote 2 via din ansøgning i kvote 2. Og det kan fx være frivillig arbejde. Det kan være, hvis du har arbejdet i en spejderorganisation eller noget andet. Du skriver, hvad du har lavet, hvor lang tid du har gjort det, og hvor lang tid du cirka har brugt på det. Punkt 13. Igen kun relevant, hvis du søger via kvote 2. Hvis du har været på højskole eller lignende, så skriver du, hvor du har været henne, i hvilken periode og hvor mange måneder det er. Og til sidst, udlandsophold. Igen kun relevant, hvis du søger via kvote 2. Hvor du har været henne, hvad har du lavet i udlandet, har det bare været rejse, eller har du arbejdet, eller måske været på studieophold, hvilken periode har du været afsted, og hvor lang tid har det varet. Til sidst skriver du dato og underskrift, og så er du ellers færdig med at udfylde dit ansøgningsskema. Så vil jeg anbefale, at du går ind på UCN.dk, inde under fysioterapeutuddannelsen under optagelse og studievejledning, sådan søger du ind og finder tjeklisten. Her kan du nemlig se, hvad du skal være opmærksom på og have fået med i din ansøgning, og du kan også se, hvor du skal sende din ansøgning hen, når du er færdig med at indhente al din dokumentation og udfylde det hele.